Lad os efter 2 år ude, er du tilbage igen, hvor det hele startede. Hvordan er det? Jamen, det er fedt. Det er dejligt at være tilbage igen. Det er et godt valg, jeg har taget mig, og jeg er glad for, at Esbjerg de gav mig den mulighed, at komme tilbage. Han er en spiller med potentiale, som i løbet af nogle år vil kunne udvikle sig til også at blive aktuel for IFB's førstehold. Men lige her nu er det tanken, han skal ind og stå på vores U19-hold, og så skal han træne med omkring førsteholdet. Ja, især det der U19-hold efterhånden, så ser jeg rigtig mange landsholdsspillere for det. Det er vel også noget, en ungdomselitechef som dig er ganske godt tilfreds med. Jamen selvfølgelig er det, og jeg synes, vi har en talentfuld trup omkring det kommende U19-hold, og det har vi da også forventninger til, at vi både skal være med til at præge den der række, og så også selvfølgelig have spillere omkring landsholdet, og allervigtigst selvfølgelig udvikle dem til vores Superliga-hold på sigt. Og der kan jeg sige, med Lasses tilgang, jamen, så får vi i hvert fald som hold, så får vi jo en rigtig god spiller, som er med til at sikre, at jeg tror, vi kommer med i toppen igen der. Jeg har været 2 gode år nede i PSV, hvor jeg har været. Jeg har lært rigtig mange ting. Især den mentale del at være i sådan en stor klub, det har været fedt. Og så bød muligheden, så Esbjerg de sagde, at de godt kunne tænke sig at hente mig tilbage, og det fandt vi ud af. Så jeg er glad for at være en del af det her igen. Som sagt, det er jo 2 år siden, du forlod Esbjerg. Hvad er det for en dreng, der vender hjem i forhold til ham, der tog afsted? Jamen, det er nok lidt mere en mand. Efter 2 år at være i udlandet alene, der lærer man mange ting. Ikke kun på banen, men også uden for banen. Især den mentale del. Man lærer rigtig meget. Så det er en forvoksen mand, det er det, og jeg glæder mig til at komme til at vise mig, hvad jeg kan.